Okay. Det er pigernes antal af bogstaver i deres navn, og det er drengenes antal af bogstaver. Nej, omvendt. Det var drengenes antal bogstaver i deres navn, og det der det er pigernes. Og så skal man sætte det op i rækkefølge af, hvor mange der for eksempel har 7 bogstaver i deres navn, og hvor mange der har 5 og sådan noget. Og det kan du lige godt. Nej. Ja, okay, sådan kan du. Nej, det kan du bare lave. Nej, du skal bare. Jo, fordi... Du skal bare. Jo, fordi... Prøv at se, vi skal starte med det mindste tal, jo. Nej. Skal man ikke? Jo, eller... Jo. Nå, så gør vi bare sådan. han her? Ej, lige din kæft. Snak nu, for fanden. Jeg ved, du skal sige. Okay, vi er færdige nu. Vi har frimitiv. Er det rigtigt? Ja, hey.